I de tidligere film i serien Havørredens Hemmeligheder har vi brugt faste undervandskameraer placeret på bunden ude i området, hvor vi fisker, og det har givet en helt unik indsigt i havørredensfærden på fiskepladserne. Men i denne film er undervandsscenerne lavet på en helt anden måde. Igennem de seneste 3 år har jeg fisket med et undervandskamera foran fluer og blink. Med kraftigt spændeudstyr har det været muligt at kaste et kamera ud over de fiskepladser, vi normalt fisker på. Og det er altså givet et helt nyt indblik i havørredens verden. For det første vil vi se, at der er langt flere fisk derude, end vi måske lige regner med. Og vi ser, hvor fisken står, og hvordan de reagerer på vores arm. Det kamera, jeg har brugt, er hjemmebygget, og det er stabiliseret, så det ikke roterer. Hvordan det præcis er lavet, og hvordan det ser ud, det er min egen lille hemmelighed. Men når der er monteret et kamera 0,5 til 1 meter foran navnen, så har det altså virkning på fiskens reaktioner. Kameraet er cirka så stort, og det vejer lidt under 100 gram. For at undgå for mange rystelser på optagelserne, har det været nødvendigt at fiske avnen langsomt og monotont. Fiskene ser selvfølgelig også selve kameraet. De er mere mistænksomme end normalt. Fiskens reaktioner skal altså ses i dette perspektiv, og de ville helt sikkert reagere anderledes, hvis vores avn bevægede sig naturligt og mere frit. En helt anden ting omkring havørredens hemmeligheder er, at vi får mange spørgsmål om, hvor vi fisker. Men det er ikke så vigtigt. Vi prøver at vise teknikker, tips og tricks, som kan benyttes, uanset hvor man fisker efter havørred fra kysten. Men da Claus Eriksen bor på Fyn, så er det klart, at det overvejende er her, vi laver optagelserne. Men vi fisker ikke på helt specielle fiskepladser, som kun vi kender. Vi fisker på mange forskellige pladser. Faktisk er de fleste steder, vi har fisket, omtalt i guidebogen, der dækker 117 fynske fiskepladser, og vi vælger fiskeplads efter sæsonen. Vi har dog ikke kun lavet optagelser fra Fyn, men har også været rundt på andre lokaliteter i Danmark. Velkommen til Havørredens Hemmeligheder 6. Nu er jeg her på en typisk fynsk åben kyst. Sådan en lille smule kedelig ved første øjekast. Der er rigtig meget sand her. Men der er også fine tangbælter, og der er revler derudaf. Og herfra kan jeg være ud på 1, 2, 3 forskellige revler. Jeg kan vælge, hvad for en jeg vil fiske på, og så er der dybt vand med mørk bund imellem dem. Umiddelbart har man lyst til at gå ud på den yderste. Men min erfaring siger mig, især om foråret, der er det de inderste revler, der fisker allerbedst. Her vil jeg være ude på den første revl og fiske den. Det er fordi, det er forholdsvis lavt vandet her. Havde det været højere, så jeg kunne fiske ind over det her blæretang, så har jeg fisket fra land af her, og har fisket på ganske lavt vand faktisk. Det, der sker om foråret, det er, at vandet på det lave, det er lidt varmere end længere ude. Det vil sige, at vandet i badekarret på den inderste revle måske er 1-2 grader varmere end vandet i badekarret længere ude. Det reagerer fiskene positivt på, og de er at finde på de inderste badekar, de inderste revler. Lad være med at tænke på altid at skulle så langt ud som overhovedet muligt. Det er ofte dårlig strategi. Så er jeg på plads på første revle, og jeg har mulighed for at gå på anden og sågar på tredje revle herude. Men jeg bliver her, fordi vanddybden er helt perfekt. Lidt indad her er det for lavt lige nu, men når vandet stiger, så kommer jeg ind og fisker helt inden ved land. Men lige nu er vanddybden helt perfekt herude i det første mørke badekar. Så det skal affiskes nu her. Det, der er spændende ved revlekysten, det er, at især om foråret, så er det det første, der vågner. Når fiskene kommer ud af fjordene, ud af de lukkede vige, så er det første, der vågner om foråret, det er revlekysten. Fordi at vandet bliver varmere i de her
fordybning og badekar imellem revlerne. Senere kommer klintekysten i gang, men det er herude, det starter. Nu er jeg kommet herude på et fint sandrevle, og meget nemt at gå på. Og der er nogle smalle, mørke bælter eller badekar på begge sider af mig. Og det yderste er lidt dybere end det inderste, men fiskene kan være i begge to. Så jeg prøver sådan at gå herud og kaste lidt på kryds og tværs, og se om jeg kan finde dem her. Og de her badekar eller mørke bånd bælter her, der er bunden jo bare kedelig. Ganske kort ålegræs, det ligner en nyslået græsplæne. Og derfor hænger fisken ikke specielle steder. De svømmer, patruljerer frem og tilbage i flokke hen over de her ålegræsørken. Det mørke bælte foran mig cirka 10 meter bredt. Og det er der fiskene er. Så der er simpelthen ingen grund til at gå og gøre sig umage med at kaste 25, for det spilder tid. Og sjovt nok er fiskene tit på den inderste side af bæltet, så det er måske i virkeligheden de 5 meterne ud af de 10, der er de mest interessante. Så jeg gider slet ikke kaste så langt, som jeg kan. Bare stille og roligt, så jeg lige dækker bæltet, og så bare fremad. For det gælder om at finde de der fisk, og få affisket det her bælte her. Und fast wie vorhergesagt sichtet Klaus einen Fisch im inneren Tanggürtel. Yes! Ah, fin Fisch! Fin fisk. Det er en rigtig flot grønlænder, og der var flere fisk i flokken. Jeg tror faktisk, det her var den største. Den skilte sig lige ud over sandbunden og tog fluen. Skønt, skønt. Flot fight. Og igen i det inderste bælte, hvor der er allerlavest, var hele flokken. Jeg tror, så den lige i overfladen, vendte en gang, næsten midt på revlen. Så kastede på langs og kom, og jeg tror faktisk en overgang. Den her sidder på den øverste flue. Jeg tror faktisk en overgang, der var en stor fisk på den bagerste flue også. Men hvor var det tilfældigt, den lige rullede en gang i overfladen, og jeg ved ikke, inden midt på revlen. Jeg tror ikke, jeg har lavet et kast derinde, hvis jeg ikke har set den først. Ganske lavt vand. Den kom med et brag. Ah, det er godt det her. Den er stærk.
Det er en fin blankfisk, og det kan man også mærke på den måde, den farter på. Den er stærk. Oj. Ud igen. Wow. Nu kan jeg lige se, at den glæder forbi her. Jeg kunne ikke se den indenfluen. Og det er ellers den lyserøde. Den er meget nem at se. Så den mangler indenfluen. Der er helt sikkert, der har været to fisk i samme kaliber på. Det er altså ulempen. Det kunne det her forfangssystem altså ikke holde til. Men den er rigtig godt krogt. Jeg kan slet ikke se fluen. Den er helt væk. Sådan! Det er da en revlig fisk. Fedt! Ah, det er en god fisk. Den sidder på den sandfarvede drejeflue, som er ophængeren. Men se her, det her roderi her. Der var to fisk på, og jeg vil påstå, at de var i samme kaliber begge to. Jeg er fortaler for, at man fisker med to fluer på forfanget, når man kan styre det, og det er muligt. Ved at give fisken et valg mellem to forskellige fluer i størrelse eller farve, så lærer man en del om fiskens opførsel, og man øger sine fangchancer helt klart. I dag der har jeg også fisket med to fluer, med min klassiske lyserøde her, og så en lidt mere sandfarvet, naturfarvet reje, ude på revlen her. Og ser en fisk i overfladen foran mig, lægger fluerne ud til den, tror jeg, og har omgående hug, og ser to store fisk, der ligger og ruller i overfladen. Og sekundet efter er det én fisk, der ligger og ruller i overfladen. Og det undrede mig lidt. Jeg troede, den ene var røget af, men resultatet har vi så her, hvor der altså kun var én flue tilbage, og noget kluder og noget værk. Så der har været to store fisk på, og det er altså prisen for det her tackle. Det kan ikke holde, hvis det to store blankfisk kommer på. Jeg har masser af gange fanget to fisk, hvor det enten har været en god og en lille, eller to små, eller måske to nedfaldsfisk. Det er første gang, jeg har prøvet den her ekstreme situation med to store fisk på en gang. Det gik så heller ikke, men jeg fik den ene. Hier werden Kamera und Fliege an der Stelle platziert, die Klaus gerade abgefischt hat. Hier ein anderes, sehr flaches Gebiet, auch zum Frühlingsanfang. Das Wasser ist sehr klar und es ist interessant zu sehen, wie die Fische von weit her kommen, um näher zu schauen, was los ist. Hier sind wir in einem völlig anderen Flachwassergebiet im Frühjahr. Das ist ein großer und toller Fisch, der nachläuft und interessiert guckt. Thank you.
Es ist eine flache Badewanne mit Blasentankbüschen. Auf den letzten Metern ging der Fisch dicht unter Land, also nah am Ufer. Bisher waren die Fische nicht so an der Fliege interessiert, die sich tot und einförmig im Wasser bewegt, wenn sie hinter der Kamera gefischt wird. Aber hier versuchen wir es mit einer Tubenfliege, mit einer Scheibe davor, die den Gang im Wasser lebendiger macht. Die Fische interessieren sich nicht für die Fliege, aber es sieht toll aus. Und es ist interessant, im Frühjahr einen ganzen Schwarm Meerforellen im Flachwasser zu sehen. Es ist später Frühling und die Wassertemperatur liegt zwischen 5 und 8 Grad. Da er der en stor fed børstorm der. Og der. Og der. Der er børstorm overalt her. Klaus hatte vorher seine Standardfliege montiert. Aber das ist nun anders. Men det er altså børstorm, der er mange af dem herude, så nu skifter vi den lyserøde her, som jo i hvert fald er helt gal med en børstormflue. Når der er så mange børstorm herude, så er der ingen tvivl om, der også er flere fisk, der går og leder efter dem. Så det bliver spændende, om vi kan få dem til at tage her. Den havde taget børstormen, kunne jeg nå at se. Så er der fisk. Ja, der er fisk. De står lige derude på kanten af det dyb. Ja, der røg jeg lige ned i foråret sværmning af blå børstorm.
og dem er der mange af herude. Og jeg har faktisk store forventninger til fiskeriet, men det er godt op ad dagen, og jeg tror, fiskene har spist ormene. De er nemme at finde, og der er masser af dem, så jeg tror, de har fyldt maven. For det blev faktisk ikke til det, jeg havde regnet med. Så nu er strategien at køre et andet sted hen, væk fra de her orme. Og så er det med at få sat vækkeur til i morgen tidlig, fordi der er fisk, der har fordøjet orm i løbet af natten, som kommer herind i morgen tidlig og skal finde nogle flere. Og der er jeg her også. Über Nacht ist es frisch geworden. Das Wetter ist nun ein ganz anderes. Klaus fischt mit einer Garnele als Aufhänger und dem Borstenwurm am Ende. Boah, ein Hook. Komm nun. Ja, der er bedre. Den kom med først. Ja, den er så faktisk slet ikke så stor alligevel, men den var godt nok aggressiv. Så. Det så helt vildt brutalt ud, da den gik efter fluen første gang. Jeg troede, den var dobbelt så stor mindst. Men fedt. En super stærk fisk. Ja. Det er bare en smuk forårsfisk i super kondition, og skællene de rasler bare af. Skal vi se, om der er flere samme kaliber for den sidste her. Det var da bare fedt. Det var jo ikke et hook. Det var et totalt angreb på min flue. Ja. Oh, ej. Vi ser lige, om den ikke kunne komme igen. Ja, så er den der. Altså, ja. Ja, ah, det er godt, det der. Fedt. Igen en af de der fine, stærke grønlænder. Det er skønt, når teori det holder i praksis. Nu er det næste dag, vi er tilbage på pladsen, hvor vi var i går. Ormene er her stadigvæk. Det er vinden er frisket lidt op. Det er egentlig kun en fordel. Og der er fisk her. Og de i modsætning til i går, de er meget, meget mere hugvillige her til formiddag. Og det tyder på, at de er inde, og de har måske ikke fået så meget mad i løbet af natten. Og de er glade for de her ormefluer. Og det er jo klart, når ormene er, og de lever af dem. Og det her, det er Alive børstormen, som er min favorit, når der skal fiskes med børstormen. Det den flue kan, det er, at den er stor, ligesom de rigtige orm, men samtidig forholdsvis nem at kaste med. Og det er en stor fordel. Vi er dog lidt tidligt på den her ormesæson endnu, så fiskene er ikke fuldstændig entydigt tunet ind på dem. Og derfor har jeg også fanget fisk på ophængeren på den lyserøde reje her. Den har de også taget nogle af gangene. Og det tyder altså på, at de ikke er fuldstændig entydige på orm. Men det kan de hurtigt gå ind og blive, når det her ormeshow det fortsætter de næste stykke tid. Så det er tid for ormefluerne nu her. Og faktisk, når det så aftager igen det her ormesværmeri, så er det nogle gange, at de her ormefluer bliver endnu bedre. Fordi der svømmer fiskene stadigvæk rundt og leder efter de her orme, som der ikke er ret mange af. Men de er tunet ind på dem, de kender dem, og de elsker dem. Og når de så ser noget, der ligner, så siger det paps.
Ome sværmer sådan lidt afhængig af, hvor varmt foråret har været jo sådan sidst i marts. Og så kører det her ormefluefiskeri, det kører hele april måned. Og også et stykke ind i maj. Ja, det passer gerne med, at man fanger de første hornfisk på børstormflue også. Og så æbber det stille og roligt ud og bliver taget over af noget andet. Så hele april måned og lidt ind i maj er et børstormflue et rigtig godt valg. Men meget gerne suppleret med en ophænger af noget rejeimitation. Så vi giver fiskene et valg. Die vielen Stunden unter Wasseraufnahmen mit meiner speziellen Kamera haben fantastische Bilder geliefert. Die zeigen, wo die Fische nah an der Küste stehen. Hier ist das Wasser um die 2 Meter tief. Am Grund schwimmt ein großer Fisch ruhig herum. Hier ein Schwarm, der stillsteht. Fast wie eine Wolke mitten im klaren und ruhigen Wasser. Das Wasser ist sehr klar und die Oberfläche völlig ruhig. Hier stehen die Fische an der Kante zwischen tiefem und flachem Wasser. Ein früher Morgen im August. Die Wassertemperatur beträgt fast 20 Grad. Trotzdem steht ein richtig großer Fisch im flachen Wasser in Ufernähe. Hier ein Hornhecht über dem Sandgrund. An der Kante zwischen Sandriff und Steinriff steht ein kleiner Schwarm Forellen. Eine Forelle schwimmt seelenruhig am Sandboden, der mit einzelnen großen Steinen durchmischt ist. Wieder eine Forelle, die ruhig umherschwimmt, hier im dichten Tangwald. Ein sehr großer Schwarm Forellen steht über dem Steinboden. Es ist ungefähr 2,5 Meter tief und sie stehen mitten im Wasser. Dieselbe Situation, nur an einer anderen Stelle.
Es ist Ende Juni, später Nachmittag, an einem verwehten und kühlen Sommertag. Yes! Oh, den tog godt, mand. Ej, hvor var det godt, mand. Stærke de her sommerfisk. Så selvom den er her, så kan det godt tage tid, inden den er klar. Ja. Ah. Skøn fisk. Klassisk sommerfiskeri, det foregår traditionen tro om aftenen, om natten og meget tidlig morgen. Men der er masser af undtagelser. Især hvis sommeren er lidt kold og lidt grå. Her er vi et stykke ind i juli måned. Og jeg var på den her plads til morges i fuldstændig havblik. Faktisk alt for godt vejr. Så nogle fisk i overfladen, der sprang. Kunne ikke få dem til noget som helst. Så i løbet af dagen, så er det blevet gråt og skummelt vejr. Vinden er taget til. Vandet er faktisk blevet en lille smule uklart. Og jeg tænkte, det var nok en idé at lige komme ud og prøve igen. Fiskene var her jo. Så her om eftermiddagen har jeg lige fået en rigtig, rigtig fin, skøn sommerfisk på en 4-55 cm. Fuldstændig løse skæl. Og det viser bare, at man skal prøve nogle gange noget, som er måske lidt anderledes end traditionerne foreskriver. Nun ist es Juli, früher Morgen. Klaus hat einen Fisch an der Oberfläche entdeckt. Fisch hier. Ja. Det var fint. Vis sig lige med bare lige halen og ryggen op. Lav ikke engang en vivl eller noget. Kom bare lige sådan en lille trekantet hale op og ned igen. Lille kort kast. Svup til. Når man går og prøver at kaste så langt, hvilket er svært, når der ikke er noget vind. Så i virkeligheden, så er de 5 meter fra en. Dejlig sommerfisk. Når man fisker om sommeren på sådan nogle pladser som dem her, hvor der ikke er specielle rev, bare, og heller ikke meget strøm, og det er så stille som nu, så er det vigtigt at være på for det første lys om morgenen. Der går de her fisk stille og roligt og plukker tangler op og rejer herinde. Men når lyset kommer, så forsvinder de fra det stille vand her, så morgenfiskeriet kan være super, super. Nu lader vi lige den her glide igen.
sommerfiskeri, det er ikke altid lige med natfiskeri på store rev med strøm og den slags. Faktisk kan man opleve rigtig godt sommerfiskeri på klassiske pladser, havredepladser med plettet bund og badekar, hvor man vadefisker. Så længe vandtemperaturen ikke er alt for høj, og det vil sige sådan under en 17-18 grader, så er fiskene inde på de klassiske pladser også. Og man behøver heller ikke at fiske om natten. Man kan sagtens fiske i dagslys. Når vandet er helt blankt, så er der dog helt klart en tendens til, at det er bedst om morgenen, og det samme, hvis der er meget solskin på. Er der derimod vind og gråvejr, så kan man fiske hele dagen. Sådan en blank morgen som den her, der har man dog en begrænset tidsrum, hvor fiskene er inde. Så det er med at udnytte dem. Hold øje med alt, hvad der sker i overfladen. Selv det mindste lille plut, den mindste lille tobis, der springer ud af vandet, kan være tegn på, at der er en hav, der jager. Og så er det med at få lagt fluen ud til dem. Det er meget spændende fiskeri. Wenn man tausende Male geworfen hat und später die Aufnahmen sieht, bekommt man einen Eindruck, wie weit weg die Fische stehen. Hier steht ein Schwarm eher weit draußen und hier ein Fisch, der da stand, wo Kamera und Fliege landeten. Interessant zu sehen, dass sie sich in keinster Weise durch das Platschen an der ansonsten stillen Oberfläche erschrecken lassen. Hier steht ein Schwarm nicht weit weg von einem Steinriff entfernt, durch das man waten kann. Diese Fische stehen im flachen Wasser, dicht am Ufer. Und dieser Schwamm steht soeben auf der anderen Seite der seichten Steinbank, über die man ebenfalls waten könnte. Dieser Schwamm steht dicht am Ufer, im dunklen Gürtel. Wo die Fische stehen, ist von den Bodenverhältnissen und der Tiefe am Angelplatz abhängig. Das jedenfalls habe ich durch meine Arbeit mit Kamera und Fliege gelernt. Das gilt vor allem für ähnlich geformte Küsten. Hier wird von einer Sandbank aus gefischt und man wirft über ein Gebiet mit Stein, Tank und Sandflecken. Ein recht gewöhnlicher Küstenabschnitt. Die Würfe mit der Kamera waren 70 bis 80 Meter lang. Und innerhalb dieses Abstandes kann ich beurteilen, wie weit draußen die Fische stehen. Faustformel ist, ungefähr 20% der Fische befinden sich innerhalb von 20 Metern. Die meisten Fische sind zwischen 20 und 50 Metern, weiter draußen im Tiefen stehen deutlich weniger Fische. Das gilt bei gleichartigen Bodenverhältnissen und wenn die Tiefe gleichmäßig größer wird.
Als Fliegenfischer fragt man sich natürlich immer, welche Fliege am besten zu den gerade herrschenden Verhältnissen passt. Det er et rigtig godt spørgsmål, som alle selvfølgelig stiller sig. For vi vil jo gerne fiske med den bedste flue, vi overhovedet har i æsken. Min favoritflue, det er sådan en rejeflue her, pattegrisen, som har nogle af de ingredienser, som jeg søger i en kystflue. Den er ligner i silhuet noget, af fisken spiser, rejer. Det spiser de altid. Den har en masse levende bløde materialer, der har en masse liv i vandet. Og så vigtigt, synes jeg, når jeg trækker den igennem vandet og stopper indtagningen, så bliver den stående i samme dybde, hvor jeg stoppede, eller hvor den var. Den synker ikke ned til bunden som en sten. Og det er vigtigt, synes jeg, for hvis en havørred følger efter den her flue, så skal jeg kunne stoppe fluen lige foran næsen af den, så den næsten svæver og kilder den på næsen, inden jeg starter indtagningen igen. Det kan de sjældent stå for. Men der findes et hav af andre fluer, der kan fange havørreder. Og det gør der, fordi at havørreder spiser så mange forskellige ting, fra helt små tanglopper til store sild. Og derfor kan selvfølgelig også et vidt spektrum af fluer fange havørreder. Men det er ikke kun fluetypen, der gør en forskel. Det er faktisk også andre ting. Fluestørrelsen er også ret vigtig. Og det er mange gange, at man oplever, at havørrederne foretrækker én størrelse flue frem for en anden. Og det har jeg tit fundet ud af, eller det har jeg tit afsløret ved at fiske med to fluer på forfanget. En stor sammen med en lille. Og der vil man ofte komme ud for, at fisken den ene dag foretrækker den lille flue, og måske næste dag foretrækker den store flue. Det kan også være nogle områder, hvor de stort set kun tager den lille flue, og aldrig rører den store. Omvendt også. Det finder man kun ud af ved at fiske med to fluer, og jeg fisker stort set altid med to fluer, og der er næsten altid et mønster i, hvad fiskene tager, om det er den lille eller den store. Men ikke nok med det. For de fluer, vi fisker med, de kan faktisk forbedres yderligere i forhold til det, at de er normalt. Det er mine erfaringer i hvert fald. Og det har noget at gøre med farvevalg. Vi prøver lige at tage en æske her, som primært består af de her favoritpattegrisfluer her. Dels den klassiske pattegris pinkfarvet her, og så nogle sandfarvede. Den sandfarvede er jo egentlig en bedre, den ligner jo faktisk en reje bedre end den lyserøde. Men hvis vi fisker de to her fluer samtidig, og det har jeg prøvet masser og masser af gange, så vil man opleve, at langt de fleste fisk faktisk hugger på den pattegrisfarvede, den lyserøde. Og det er ligegyldigt, om den sandfarvede sidder øverst eller sidder bagerst. Og det er jo lidt tankevækkende, fordi at de burde jo egentlig tage den, der ligner det, de spiser til daglig helst. For unser Auge sind die beiden Fliegen ganz ähnlich anzusehen. Merkwürdig nur, warum die Meerforelle fast immer die rosafarbene Fliege bevorzugt. Men man kan gå et skridt videre, og så kan man tune de gode fluer endnu mere. For hvis jeg nu siger, at den her pattegris, som jeg sidder lige præcis her på forfanget, den er væsentligt bedre end den, jeg piller ud af æsken her, så vil man jo tænke, det er da mærkeligt, for de ligner jo hinanden stort set. Og det gør de også, men der er en markant forskel, som vi faktisk ikke kan se her. Men det kan fisken. Den her, der sidder på forfanget, den er bundet med fluorescerende materialer. Fluorescerende eller fluorescens er sådan noget, vi kun kan se som mennesker, hvis vi belyser dem med noget UV-lys, noget blå UV-lys. Men havørreden kan altså se det på en anden måde, end vi kan. Og den ser det her tydelige fluorescens. Og igen, hvis vi laver sammenligning, jeg har gjort det så mange gange, hvis jeg fisker med den og den samtidig, altså giver havørreden en valg mellem den ikke-fluorescerende og den fluorescerende, så vil de i 80-90% af tilfældene vælge den fluorescerende. Den er bedre. Og det kan man også overføre på andre end den lyserøde her. For eksempel den sandfarvede standardversionen her. Og så kan man tage en fluorescerende variation, hvor der er nogle ganske få fluebindingsmaterialer, der er skiftet ud med fluorescerende. Den her med de orange fluorescerende øjne, den er en væsentligt bedre flue end den standard sandfarvede. Fisker man dem samtidig, så fanger jeg 80-90% på den med fluorescens. Og det betyder så, at man kan faktisk tage en hvilken som helst af ens favoritkystfluer. Og så kan man kigge lidt på den og så sige, er der nogle materialer her, som ikke er fluorescerende, men kunne blive det. Er der en rød hale på min flue, så kan den blive fluorescerende rød. Er der en gul vinge, så i stedet for almindelig gul, så kan den blive fluorescerende gul. Og hver gang I putter en lille smule fluorescerende i jeres fluer, så er det min erfaring, så bliver de bedre. Wir haben also versucht, einige der Beutetiere der Meerforelle mit fluoreszierendem Licht zu beleuchten. Keine Garnele oder andere Kleinfische waren unter den gegebenen Umständen fluoreszierend. Es gibt aber fluoreszierende Fische, unter anderem einige exotische Tiere.
Forschungen zeigen, dass viele Tiere Fluoreszenz wahrnehmen können. Wie genau, bleibt ein Rätsel. Så kunne man jo gå et skridt videre, og så kunne man lave de her fluer meget voldsomt fluorescerende, altså helt skrigende fluorescerende røde eller gule. Men der er så min erfaring, at der kammer det lidt over. Man skal også passe på ikke at overdrive det. Man skal have enkelte ting inde i fluen med fluorescerende, men ikke alt for meget. Det skal ikke være fuldstændig ambulancerøde i vandet. Så tager de den heller ikke. Men en lille smule fluorescens, super godt. Klaus fischt fast immer mit einer verhältnismäßig großen Fliege. Aber es gibt Ausnahmen. Primært i Innerfjorden, hvor der er sumpet bund og ålegræs og siv i kanten og den slags, der har havørnene altså en tendens til, at de foretrækker klart den lille flue frem for den store. Det her er altså noget at gøre med størrelsen, at i fjordene ofte, der vil små fluer fiske bedre end større. Så det skal man også lige skrive sig bag øret, at det ikke altid er den store fluorescerende flue vil være nummer et. To fluer på forfangen kan godt give lidt fiskemæssigt besvær, men det giver altså nogle svar på, hvad fiskene de foretrækker, og man bliver klogere på fiskene eller havørnen, hvordan de opfører sig. Men nu er det jo ikke sådan, at hvis man ikke har fisker med en fluorescerende flue, så fanger man ingenting. Det vi aldrig får at vide, det er jo, hvad nu hvis vi ikke havde haft en fluorescerende på, at fisken kun havde valget på den standard, så havde vi selvfølgelig også fanget et vis antal fisk på den. Men der er ingen tvivl om, at de fluorescerende materialer er med til at give os et ekstra fordel. Efterårsaften her. Jeg har lige været heldig at ryge ind i en flok blankfisk, som faktisk er ivrige. De hugger godt. De er meget i overfladen. Jeg har lige landet en fin fisk, og mens jeg fightede den, der var faktisk en med op. Så jeg tror, med lidt held inden for de næste par kast, der kan vi meget vel få kontakt med en fisk mere. Det vil jeg lige prøve at se her, om der kunne komme en til. Så der er helt sikkert mere end en herude. Står ikke specielt langt ude her, inden over sådan et lavt stenplateau. Ja, det er lidt på lånt tid, for lyset forsvinder. Thank you.
godt være, det kan jeg se. Jo. Den stod lige, hvor den skulle. Lige, hvor den har vist sig. Fedt. Fin. Let farvet. Ah, den er stærk. Det er fedt. Godt krogt, men nem at få alligevel. Vi sætter ham her videre til den nærmeste gyde. Det var bare fedt at komme op til morgen her. Fisk efter 5 minutters fiskeri. Og jeg tror, der er flere. Klaus fischt wie gewohnt mit zwei Fliegen am Vorfach, ein kleiner Aufhänger und eine größere Fliege am Ende. Fisket på den her lille plads, lige på kanten af et fint rev i går aftes, og der var bare fisk. De var i overfladen, og vi fik så store fisk, så rigtig fine fisk, som jeg ikke kunne få til at tage. Jeg fik nogle rigtig fine, små, blanke fisk. Men ofte er det sådan om efteråret, det er min erfaring, at fiskeriet det dør ud, når det bliver mørkt. Og jeg var nok lige lidt sen på den i går, så jeg havde desværre ikke så meget tid. Så efter en time, så forsvandt lyset, og så forsvandt fisken sådan set også. Men så var der ikke andet at gøre, end at komme hjem og få sat vækkeuret, og så komme herud til morgen igen. For lige så snart lyset så kommer om morgenen, så er de her. Og nu har det godt nok været voldsomt højvand i natten. Det betyder heldigvis ikke noget, at fiskene var her med det samme fra morgenstunden. Og nu bliver det lidt spændende, fordi det er ikke altid, at de så holder på. Så er det nogle gange, der kommer en lidt død periode, og så sådan længere op ad formiddagen, så sker der noget igen. Så må vi se. Middags zeigen sich keine Fische an der Oberfläche. Wir ziehen die Kamera trotzdem über den Angelplatz hinweg. Und man sieht deutlich, die Fische sind immer noch da. Nu er jeg tilbage på samme plads ved revet. Der var fisk i går aftes. Så var der tidligere op til mors. Der var der også fisk.
Og det er sådan med efterårshavet, de har det tit med bare at blive hængende det samme område. Så længe vejret er det samme, vindretningen er den samme, så bliver fiskene hængende i det samme område. Så når de første er fundet, så kan man virkelig gøre noget ved det. Så der var ikke andet at gøre, jeg måtte aflyse alt her til aften, og så tage et aftentræk mere. I morgen vender vinden, og så kan alt have ændret sig. Det er fint det her. Det giver fisk. Fisk op. Der var den igen. Den er bagerfisk, det her. Ej, den tog godt. Rørt lige fluen, så tog den den bare. Fedt. Fedt, fedt, fedt. Nu er flokken her bare. Den er måske slet ikke så stor alligevel. Den tog bare rigtig, rigtig tungt. Den er fint. Den har dårligt nok opdaget, at den er på endnu, tror jeg. Ja, det er en fin blank fisk. Nu burde jeg jo have rullet lin på hjulet, men den svømmer faktisk imod mig. Det er lige sådan nogle der, hvor de ryger af, når de laver de der helt vilde rullinger. Ikke endnu. Yes! Woo! Ah, hvor er den smuk. Det bliver en fisk til gryden. Ah, den er da flot. Min anelse holdt pragtfuld fisk, blankfisk på over 50 cm. Og faktisk lidt tidligere end jeg havde regnet med. Jeg kunne ikke styre det, så jeg tog her tidligere ud, end jeg egentlig ville. Men de var her fiskene. Og helt typisk, først en lille undermåler. Ja, det behøver ikke at være en lille først, men først en fisk. Og så ind med den lynhurtigt og ud igen. For de er altså tæt samlet i grupper. Og nu sker der så ikke så meget igen, men nu skal vi lige have fundet flokken, hvor den blev af, for der er helt sikkert flere herude. Det var faktisk lidt overraskende, at jeg fik den, mens solen bagte ned på den her blanke overflade. Det er ikke altid det bedste. Men nu er solen gået ned bag træerne bag ved os, så nu tror jeg virkelig, at det kan blive interessant de næste halvanden times tid, inden det bliver helt mørkt. Og det er jo bare pragtfuldt på den her helt spejlblanke overflade. Jeg kan se enhver finde, der kommer op. Så nu er det at holde øje med det. Alt for ser man en fisk, så kan man være helt sikker på, at så er de der. Og der er mere end den ene, man ser. Aber es bleibt dabei. Vielleicht wegen der Robbe. Wir haben viele Beispiele dafür, dass sich die Fische für die Fliege nicht nur interessieren, sondern sie auch probieren wollen. Hier sehen wir eine mehrfach angreifende Forelle, aber es sieht wie Scheinangriffe aus. Sie dreht mehrmals um und observiert die Fliege, die weder Geschwindigkeit noch Richtung ändert. Eine natürliche Beute würde so nicht reagieren.
Normalerweise interessieren sich die Fische für die Kamera überhaupt nicht. Zweifellos sehen sie sie, reagieren aber nicht. Hier hat sich die Fliege aufgehängt und sieht nun gar nicht mehr nach Beute aus. Und das führt dann dazu, dass einige Fische sich für die Kamera genauso interessieren wie für die Fliege. Hier sehen wir einen Fisch beim Biss. In der Zeitlupe sieht man, dass er nicht wirklich kräftig zubeißt. Er nimmt die Fliege in den Mund und zieht sich sofort zurück. Im Bruchteil einer Sekunde bemerkt er, dass die Fliege nicht essbar ist. Hier ein Beispiel dafür, wie schnell und präzise die Fische reagieren. Wir haben natürlich auch Fische, die richtig auf den Haken gebissen haben. Wie gesagt, um verwackelte Aufnahmen zu vermeiden, ist es notwendig, die Fliege langsam und monoton zu bewegen. Forellen haben ein ausgezeichnetes Sehvermögen und sind misstrauisch, wenn etwas Beutetierähnliches schnurstracks durchs Wasser gleitet. Und dann auch noch mit einer Kamera davor. Oft knabbern sie einfach mal kurz an der Fliege. Auf vielen Aufnahmen sieht es so aus, als ob sie ohne weiteres die Fliege nehmen könnten, wenn sie denn wollten. Und so ist es sicherlich auch unter ganz normalen Bedingungen. Das heißt, wenn die Fliege ohne Kamera geführt wird. Thank you.
fluefiskeri i bølger, havørredfiskeri, det kan være en rigtig spændende udfordring. Havørrene elsker at gå og jage fødeemner, der vivles rundt ude i de hvide skumtoppe herude. Og faktisk kan de meget hugvilde og forholdsvis let at fange. Det gælder bare om at få sin flue ud til dem. Og der kan man tilpasse sit grej noget efter sådan nogle forhold, fordi man bruger en del krudt på at holde balancen og kigge efter den næste bølge og den slags. Så man har ikke så meget fokus på de pæne kast. Jeg tuner det ved at lave en bruge et kort, tungt, intermediate skydehoved. Det er ikke mere end 8,5 meter langt det her. Og 1-2 klasser tungere end det stangen er beregnet til. På den måde kan jeg med meget få blindkast få slynget en rimelig mængde line ud. Og bare jeg kan nå ud på ydersiden af de hvide skum her, så er det ude, hvor fisken er. Normalt fisker jeg med 2 fluer på mit forfang. Under stort set alle andre forhold, men ikke her. Det vil give lidt for mange problemer, både kastemæssigt og fiskemæssigt. Så en flue på, og gerne en god, synlig en, som vi er sikre på, at de kan få øje på her i det oprørte vand. Men nu skal jeg lige lidt længere ud her, og så skal jeg se, om jeg kan nå de yderste skumtoppe herude. Det skal prøves. Bølgerne de bryder i en 2-3 rækker her. Men min flue skal ud og svømme i den yderste række, hvor de bryder. Det er den, der er mest interessant. Det kræver nogle gange, at man skal være lidt dybt. Havren går herinde imellem med stenene, og bølgerne de pisker fødeemnerne op. Og så går havren stille og roligt og plukker tanglop og rejer og den slags. Uns erwartet ein faszinierender Einblick in die Welt der Meerforelle und ihrem Jagdrevier mitten in der Brandung. Ja.
en fin fisk. Ah, den er fin. Ærligt. Den ryger med hjem i gryden. Nogle gange kan havørredfiskeri være enkelt. Efter en halv dag på pladser uden fisk, så kunne jeg lige akkurat nå at fiske en plads her. Jeg var faktisk lidt nervøs for, at der var for store bølger, men vandet var klart, og det skummede flot hvidt derude. To kast skulle der til, så var der fisk. Så det kan være meget, meget simpelt, når heldet og ihærdigheden er med en.